Hvordan er status og resultatet for 2017? 2017 ser positivt ud set med tyske briller. Vi har et lille vækst på 1,7% i overnatninger og et relativt stort vækst i bookede feriehusure, som er op med 8% i øjeblikket. Det er septembertal, vi står og taler om i øjeblikket, men det ser generelt positivt ud. Så vi taler om en lille vækst på 1,7% overnatninger i forhold til en vækst i 2016 på 6,9% fra Tyskland. Og hvad er forklaringen på væksten? Forklaringen på væksten? Jamen, der er mange variable, der har indflydelse på det. En af dem er, at verden forandrer sig i øjeblikket, og den geopolitiske situation gør, at tyskernes rejsemotiver de ændrer sig. Og det gør, at der er plads i markedet til andre destinationer, som blandt andet Danmark. Samtidig med det, så har vi formået at samarbejde og skabe nogle større budgetter, end vi ellers har været vant til. Så markedstrykket har været specielt stort i 2016 og 2017. Det har sikkert affødt en effekt af det her. Samtidig med det, så er vi gode til at skabe nye gæster. Vi kan se, at skuldersæsonen begynder at virke bedre og bedre. Og det er selvfølgelig noget, der så tiltrækker også nye målgrupper. Der har vi nogle andre aktiviteter, og der er plads, som der jo tit er mangel på i det gode hus i højsæsonen. Og hvordan tegner 2018? 2018 tegner også til at blive et godt år. Vi har fået en ny bevilling og flere penge til markedsføring, og det er meget positivt. Det, der kan drille lidt, det er den tyske feriekalender. Rigtig mange af de store forbundsstater, de har ferie sammen med danskerne her, og det betyder, at tyskerne bliver priset en lille smule ud. Vi håber dog på, at august bliver en stor måned, hvor Nordrhein-Westfalen har ferie helt frem til 28. august. Vi ser, at påsken ligger ret tidligt i år. Det kan også gå hen og blive en udfordring, da folk så tænker enten på sol og varme, eller på skiferie, og der har Danmark ikke det helt store at byde ind med i april. Så det kan blive lidt svært.